Nej, det er dem, der er på hårdt-siden. Eller på Lions-siden, sorry. Nightcrawlers, nej. Nightborn. Nightborn. Ja, det var det, jeg vidste, det var noget med det jo. Så det var faktisk essentially var det mig, der gættede Nightcrawler, ja. det. Essentially var det mig. Essentially. Det der, når man ser, at man har fået, altså... Hvem var den mate der? Var det Isaro? Hvad? Hvem der står derude? Det er Holst. Så du kuglen, Holst? Nej, det var rent tilfældigt. Jeg blev bare rundt, fordi jeg er gamer. Det var som om, du kiggede sådan direkte efter den, og jeg tænkte, Nej, det gør okay, jeg ikke. han kan finde ud af det. Han er beginning to believe. Okay, jeg har 10 sekunder tilbage på min for mig. Altså, Så skal du ikke trykke på den jo. nej, men det er jo gået for hurtigt. Er det ikke okay, eller hvad? Ja, det er det. Det plejer bare ikke at være så... I laver meget damage. Du har den der, som du plejer her. Yes. Det er mærkeligt, at jeg ikke skal lost. Det er så vant til, det er mig. Sig til, når jeg skal tage dem, ikke? Det må du også gerne jo. Du skal bare tage den. Husk, jeg er det bare for en gang skyld. Nej, vi får de der ekstra ind, det er så fucking provokerende. Jeg sætter stun-tool ned. Oh my god, please give mig en brok. Tag den. Nå, du tog den først, sådan. Hvor? Jeg trykkede på den før, så den må den være gået ud af den her. Han, det spiller mig hurtigt, mand. Jeg har lige været ude at gå en lang tur, og mine hænder er iskolde. Mine er også kolde. Jeg kan ikke Det er spille. så træls, når man spiller. Jeg er sådan kæmper mentalt ved at trykke på min mus. Er du stadig derovre, Conor, eller hvad? Vil du over siden til højre? Ja, jeg tager den til højre. I skal lige give mig 5 sekunder. Wow, vi er crazy. Det, hvad er det for noget, different routing? Det er derfor tank. Det er fordi, jeg fandt ud af, at tankbusteren Tankbuster. er der. Hvad var det ved at ske der? Hvad var ved at falde ud over? Det var mig. Heldigvis så har jeg normal flying. Det er tank. Jeg kigger lige ingenting der. Jeg dør her eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Sindssygt. Men head to the next ship ikke engang. Nu bruger jeg det. Nu må jeg se, om det var worth at... Det tror jeg ikke, det er Gulderne, død at du har det. Nu er der 20 sekunder tilbage. Nå, okay, så er det måske okay. Det tror jeg også er Fucking okay. gulderen lyder whack. Det var for ligesom at få jeres... på de sidste sådan 17% eller 12% eller hvad fanden det var. Ej, om det er worth. Nu har jeg 8 sekunder, 7, 6, Det er vi fandme tæt på. 4, 3. Ja, det var ikke helt worth. Det var ikke helt worth. I forhold til, at I ikke fik det på starten. Okay, nice. Og vi se om vi kan kick Nightballs boys, når de kommer. Ja, Steven, tag den næste på Night Shadow Magen. Det ved hvad jeg mener. Det gør jeg. Du gjorde det. Fuck, du gjorde det, bro. Jeg skal bare stole. Jeg kiggede nemlig også nu. Nu bruger jeg den igen. Bare kan se om det er... Når den kommer ud, den her. Går den af, den her? Skal jeg bruge noget? Det kan jeg ikke huske. Det gør den ikke, er jeg ret sikker på. Han var også et Jules. Der vil der taget noget skade i hvert fald. Ja, Nå, Conny, det var- det er det, vi skal her. De andre døde jo ren uheld. Det var også, jeg vil også sige, Steven stod også lidt sjovt i nogle af dem, altså sådan, forsøgte at blive hele holdet. Hvad mener du? Det jeg siger. Jeg skal have nogle gode baits. Altså hvis jeg er så ryg på sådan, så er I lort. Ja, tak.
Så mig og Priest står godt ud i siden, så lad os håbe, det er os, der bliver valgt. Jeg kunne se Steven blev valgt der, det ligner i hvert fald en ton helt skade. Jeg har ikke noget. Efter det her beam, så kommer der damage. Er I klar på det? Ja, sure. Det er fedt, at jeg lige er blevet alle mine CD's. Jamen, jeg er først for tilbage. Og jeg er helt dry, mand. Sindssygt. Står ja, vi skal ud. Vi nåede ikke særlig langt ud. Jeg tror, vi når at få hende inden, gør vi ikke det, eller hvad? Og i den næste beam, det tror jeg også. Jo. Please hit mig. Jeg kan lige bygge shots. Ja, det har man godt. Hvis det nu skæres, det er rød af. Jeg lander med CD's igen. Jeg siger det 20 sekunder. Jeg ved ikke, hvor lang tid har du på den der, Steven? Hvad? På din breast? Der er vel noget mere end 20 ude for. Ja, der er 30, men det bliver jo mindre, jo mere jeg lander så. Nej, det kan være, det passer. Jeg har okay, 5 sekunder. Det er en... Nej, det tror jeg ikke klar. Nej, men bare, jeg tror bare, du skal sende det snart. Oh my god! Jeg var med lige ved at stå ægte troll der. Please, giv mig piger! Det kom der, nice. Kom on. Det er så fucking sjovt. Min set er lige overstået. Dude, same. Det er lige ikke eller noget. Nej. Jeg var en pige med en shaman, der sagde, at han ville have PI efter hans cooldowns var over. Han lyder som en retard. Gør han ikke det? Det lyder vildt underligt. Ja. Det er du ikke af grund til, at det er så stærkt, at du får en ekstra roll. Jeg ved ikke hvorfor. Altså jeg vil sige det sådan, at nu har jeg siddet og set rigtig mange stream med de højt spillere. Ja. Og der har jeg aldrig set, at PI ikke lander ind i Ascendance. Det handler om, at man kan få et ekstra Wolfcast af i Ascendance, så man har flere ulve. Jeg alt af. Det var bare, hvad han sagde til Priesten, og Priesten var også lidt forunder det år. Ja, han gjorde det bare. Ja, jeg siger bare, at... Det er utroligt, hvor meget de der, altså PI gør for dig. Når jeg er i forhold til damage? Ja, i forhold til, at altså, du vinder på single target. Ja, jeg havde også en god... Nej, det gør jeg ikke, men jeg tror også, jeg havde gode ulve ved den her. Nå, så lad os bare dele det i 2. Dele det i 2. Okay. Okay. Jeg har heller ikke set det endnu, faktisk, for at være helt ærlig. Men hvorfor deler vi det i 2, for så er vi det ene? Jeg har set det, så Spymaster sammen. Fordi jeg synes godt, jeg synes godt, vi kan gøre det. Det er noget med den der AOE fedt, ikke? Jo. Det er en 15'er, og det er en healer, vi ikke kender. Ja. Det her det er nok også den, hvor vi breakede mest på. Og jeg har været inde med dig, Kørne. Ej, de kigger den samme. Nok about. Okay, nu er det stemme lidt. Jeg har ikke lige noget til at følge med. Mine hænder er så kolde, mand. Ja, men dem er også. Lad os nok tage AOE, når den kommer. Ja, vi skal bruge mere end kun vi får en muligvis. Hvordan ser det ud? Jeg tror den ene når dø. Ja, det gør den også. Hvor meget skader er det faktisk heller ikke. Vi har også set før den her gang. 2 af dem er slemme, men jeg troede faktisk, at det var meget værre. Vi har... Ja, man kan få 3 jo, hvis vi putter den.
Jo, men der når vi at dræbe en af dem. Der havde vi dræbt. Ja. Jeg var fucking... Men det er fint nok, Conny, du har også død på den der på gang, så det er meget fint, at... Tager vi her? Vi trækker den ud, Trækker den ud? Ja, vi trækker den Der ud. til det der... Du har slået den, ikke? Du har ikke bare sådan facepullet den. Jeg har slået den. Jeg er så med, det jeg gider ikke. Men det blokkede det. Ja, du må lige kalde rescue der her, hvis der er brug for det. Nej, jeg blokkede bare. Jeg har risket også. Ja, det var også wasted. Det er godt. Risket det. Oh my god, what? Du blev Hvor fucking... ikke... Oh my god. Hvad siger du? Oh my god, fedt, Steven! Så du den der derude, der kaster i baggrunden? Jeg troede, vi havde pullet den, så jeg gik hen og kiggede den. Ham der står kaster nu i baggrunden. Ham har jeg altså lige været hen og kigge. Nogle gange, der bliver man altså fucking Der kommer. chunket af det der tempered in battle. Hvorfor virker det der ikke mere? Det gør det også, det er bare fordi den ikke står rigtigt nu. Det skal bare lige gøre. Sådan der. Jeg bruger... Jeg ved ikke, om jeg skulle have gjort noget anderledes. Jeg nåede at gøre det inden, men... Oh my god. Der er en defensiv spiller der. Men det virker ikke en skid. Hvorfor fanden bliver kastet helvedes der? Du er de effekter, det? No way. Det bliver sådan. I har set nogen gøre det, mand. Han bliver test. Nej, det jeg må crit. komme af, mand. Jeg kan ikke tage den. Nej, det er fint, jeg brugte bare en... Det er bare lidt ærgerligt. Vi går ned til Lost, det gør nu. Jo. Jeg healer faktisk meget fint. Altså sådan, Ja. jeg ved ikke, om I bare hjælper sindssygt godt også. Jeg håber, vi Men puller ind jeg- 20 jeg- sekunder. Gør vi det? Fedt af en million. Det ved jeg ikke engang. Tror jeg ikke. 7, sagde du. Jeg håber... 20. Åh, 15 20 gør nu. det. And a lieutenant leads them. Det er lige så godt Seffi det her, ikke? Men der er en, der har debuffen, der kommer til at tage rigtig meget skade. Ja. Du vil hjælpe ham. Jeg har overlappet her. Den er død, så der kommer ikke eksplosion. Ja. Oh my god, jeg poppede. Pis. Jakob laver for meget damage. Ja, det er sgu ikke mig. I can't use that item. Mine hænder er kolde, mand. Ja. Løs! Hilfe! Hvad tager vi? Vi tager den deroppe. Det er lige før, du skulle give den der mana buff til vores tank i stedet for healer. Gå herop. Ja, det kan jeg ikke. Vi tager hvad? Vi tager den deroppe, det der mellemfolie noget. Ja, Ja. Den ja. er her? Okay. Hvad fuck er Ja. det her? Det har jeg også Ny, prøvet i nogle keys faktisk. Med ny tech. Windows. En lille tech. Hvad er det nogen, der laver AOE, eller hvad? Ja, der er Også en en af i dem, når vi chat når der til. Jamen, jeg har taget den Jeg som har jo ikke når den til første. Han er Han Hvor er bliver det en sød. Det var, en sød. det var ærligt talt, jeg så det godt, men det var svært at se. Altså sådan... Fuck, han releaser nu. Det er okay, det er okay, boys. Jeg bruger kommer min healing AOE. tool. Jamen, jeg tror, når vi ikke at dræbe, måske, eller hvad? Der er 2. Dommedag. Han er. Jeg står skal der. lige hele mig selv. Jeg har ikke noget til at... Kommer jeg ud? En uge. Nej, tilbage ikke noget ind i dummen. Jeg skal ind dumme, ja. Ja, det er godt nok lidt irriterende, at han har placeret den. Nej, det må jeg nok være lidt sige. Jeg tror, han var stresset. Ja, det er godt, det er godt. Det er faktisk ret godt klaret. Jeg har set det. Går vi hen på den næste Ja. igen nu, eller? Den næste store. Okay, det er alligevel også et tankpool, der kan alder det her.
Ja, det er det. Ja, der er 2 af de næste der er også- Enrage boys. 2 taktik. Ja, det næste er jo også en Tank Destroyer. Big Destroyer December. Vi skal hen. Jeg ved ikke, hvordan det lyder for dig, hvis jeg siger det. Vi skal helst putte ind på 22 sekunder herfra. Jeg kan ikke. Åh, det kan man. Det håber jeg. Ellers så cryer jeg lidt. Har du de 2 derovre? Ashes. There's a lieutenant in my house. Kill it. Og brug der. Nu får man i front, ikke. På med den her. Faktisk. Den var ikke på os, vel? Jeg kunne faktisk ikke lige se, hvor den var hen. Du har den. Det var healeren, du har ikke rescue til ham, vel? Nej. Jeg kan love dig for, at jeg healer meget. Nej, du havde ice-kulden her, det er nice. Jeg har ikke noget til det her. Oh my god. Nå, det er jo Tempered. Jeg synes, fuck, du er så meget skader. Det er Ja, sygt stop healer. med at have den der fucking blast. Jesus Christ, jeg har snart ikke kørt defensiv. Critter lige 1 million på dig igen? Nej, det var... Nej. Jeg critter lige på dig. Nej, det gør du ikke. Det gjorde jeg. Jeg Okay. trykkede lige på den, og 1 million. Du kan jo Okay, se tallet. Ja, jeg kan se til dig. Jeg tror, du gjorde det der alteret, tror jeg. Nå, Ja, men det er en million er jo ikke... Ja, men Det er jo ikke særlig meget 1 million. Men jeg er bare overrasket over, at jeg crittede 1 million på dig med sådan en lille lorteting. Det er jo hvad? Er det 10%? Ah, 5% Ja. måske? Ja. Men jeg var bare helt oppe at det er sjovt, Det at kan jeg jeg critter. Det er godt Så Det det køber dig? var Conrad. Gunners vil lige have noget ATB. Nå, ej. Jeg popper Hey. her. Det var risky. Ja, det var lige... Alle var bange der, holy. Ja, jeg forstår det. Hvad bruger vi noget her? Jeg har faktisk... Okay. Jeg bruger Sephiroth. Okay, gør du det? Så risker jeg hvis det er nødvendigt. Jeg tror ikke, det er. Jeg vil gerne bruge PI. The voice. Lad dem her. Vi skal ellers forsøge at undgå, at de får for mange kaster, ikke? Oh my god. Det er det farlige overlap, det der, tror jeg, for dig, Conne. Jeg har fucket op. Jeg har brugt... Jeg er burial. Jamen, jeg vil ikke have fucket op, men jeg har brugt stor defensiv her. Den næste... Jeg har ikke nogen egen defensiv. Jeg har en... Ja, det tror jeg, du skal. Jeg kan rescue og heal næste. Jeg har en sack til. Ja, Okay, så skal jeg ikke rescue. Du kommer her. Nej. Den virkelig... Jeg sætter stunnen ned her. Jeg har allerede attack på dig. På attack. Nå. Jeg tror, det var overlappet, det var attack. Vil du have sack? Jamen, det var det også, men det var derfor, det var lidt for tidligt. Det var- Altså, jeg bliver bitch det er nu overlappet er. Ja, jeg har rescue. Jeg har sat op. Jamen, det er først, dreng, det er først på AOE'et, det er farligt. Der stod AOE. Det er også nu, det kommer. Men vi har heldigvis dome, vi er dome. Ja. Jeg er også klar, jeg har ikke healing på, men jeg kan heale mig selv, jeg healer lige mig selv en gang. Der stod Og altså jeg- fucking rescue. Eller Jamen, der det er stod også- AOE. Jamen, det er også Så det, er det det fordi, kommer. der... Ja, men der stod bare, det var nu, og så tog den det andet i stedet for. Det skal jeg lige huske. Min meteor. Conrad, jeg blev Og bange vi er der. langt væk. Nogen Jeg har har haft ikke sådan fundet det her. på. Jeg har ingenting til næste. Du kan ikke redde mig, vel? Jo, det kan jeg godt. Det næste er vi. Godt. Det var det healede, mand. Fuck, jeg skal heal. Fuck, Den her er så fucking rough. Jeg kommer nok til det. Prøv bare at kigge i med mig, før jeg dør. Han døde. Og Healer døde også. Det er næsten det værste. Jeg har ikke. Og hvad for den fanden skal vi lige få nok liv her? Ja, det er godt. Jeg kan tage guidance måske. Ja. Jeg dør nok.
Jeg har på næste, har jeg Zephyr. Du må ikke få kassen ud her. Det er jo faktisk lidt lort, jeg brugte CD i sternen, så jeg har ikke noget. Jeg har heller ikke CD's. Den er død, den er død. Vi Ja, har, men det er mere, 0 at- CD's. Ja, Altså, vi har 0 Jeg CD's til brugte det altså også, fordi jeg var... Ja, så Ja, jeg Ja, brugte ja. også alle defensive, fordi Fuck, healeren var ja. død. Så jeg har virkelig få defensive. jeg har og sack om 3. Ja, jeg tror, vi må lige se, det kan godt være, Vi du må skal prøve. sige først, eller bliver ramt. Ja, vi prøver bare. Det er bare... husk at sprede ud i range. Jeg står herovre. Ja, vi står på hver vores side, Connie. Jeg står her bagved. They've sent a force back up and retaken Ja, bare. Dawnbreaker. Den kommer til at leve længe, den her. Så over til tilbage. Væk. Han healede det godt for os der, kan man sige. Jeg ved ikke, om der var nogen, der hjalp ham, men det var godt, det han gjorde der. Jeg stunner her. Dør du en? Jeg brugte godt. Det var lige close nok. Okay. Nice, det er vigtigt. Jeg tager ikke ham. Godt, Connie. Jeg er helt tog. Er hele tiden, bro? Det gjorde han sgu godt. Det må jeg sige. Ja. Det er overrasket over, men nice. Kører over det samme her. Jeg prøver at se det her. Venter med Spymaster til vi går ned, ikke? Jo, det Det gør giver det. ikke nogen mening, det her. Der har vi også slås. Jeg kan se Ja, det ja. første, jeg er ved her. Det bliver. Hvor skal vi hen? Der er en her. Kan du gå ud og hente den anden? Jeg har der? været, jeg har været. Hvor du har været? Nej, vi har været ude. Sorry, Sten. Jeg havde ikke styr på, at det var gjort. Jeg har været mit main job her. Det tror jeg, du har ret i. Jeg så i hvert fald i høj key, der bliver der taget en fra en anden, og så resten bliver taget af Bokon, basically. Det skal nok hjælpe, du er ude. Ja. Jeg har taget 2, så vi ser, kan bare tage Ja, en. jeg har en, jeg har været ude til den. Jeg var ude. Jeg tror, det var ikke meningen, man skulle skulle holde den. Det er min, den skal man holde, den der. Jeg er ret sikker på. For at lave damage. Jeg tror, det Der var er, ellers holder ikke ikke noget damage. damage. Om, at, jeg tror, det er fint, du har gjort det med det samme. Har vi ikke cooldowns og loss? jeg har holdt på Der er noget at CD's vente der, på. fordi at jeg vidste Jeg har 44 sekunder til CD's. det er jeg selvfølgelig for tror- at vente på CD's. Jeg har Nej, også men 34 sekunder, 34 sekunder. Jeg får det ind i Lost, det er ingen problem. Vi loster bare med det samme, og så vi kører. Ja, jeg er Spymaster og Breath. Jeg er også bare. Ja, der er stadig. Nice, jeg får lige alle mine random time anomaly procs inden bossen er her. I love it. Man, water er lidt chiller. Kæft, jeg har kolde fingre. Jeg har koldfinger. Det er Ah, dommedag. Det er dommedag, mand. Kom nu, flyv nu forbi. Og vent, den er der. Den er allerede. Jeg glemte at kick. Giv mig nu PR, jeg laver der er 10 sekunder. Godt nok, det er du jo... er på op, ikke? Hold? Der. Jeg har bare ikke lige sat op. Jeg kan se 4 den første her. Ja, 2.
Jeg tror godt, jeg kan time den her dreng. Tror du det? Jeg tror lige, jeg sidder nok. Ja, Jeg jeg tager tror dig lige, det frem. går. Ja, jeg ved det godt. Hvis jeg samler sammen, ikke? Barrier. Åh! Det er fint. Heldigvis. Det kunne godt være galt. Vi skal også egentlig have clearet snart. Det er lidt træls, at... Ja, Og det får mig selv. Ja, klokken 8. Og vi P også. Det tror jeg ikke, jeg havde brug for. Oh my Det er god. til dig i stedet Au. for. der er burst of damage, når du bryder, og når din ven bryder, så det må man bare have været nok til at... Ja, jeg har nok bare gjort det for tidligt. Ja. Hvordan kan du gøre det for tid? Jeg gør det jo insta, eller hvad man skal sige. Jeg kan godt være, at jeg bare skulle have ventet lidt og givet lidt mere tid. Jamen jeg vidste ikke, at man kunne break dem Brug selv. en defensiv, brug en defensiv, når du går ud. Nå, det gør jeg ikke. Jo, det er en lille 10% defensiv, og så håber jeg ud. Men jeg ved ikke om 10% er nok. Jeg er jo også nok. Jeg er bare, altså jeg bruger bare all the time, den er virkelig god til det, men det har du jo. Ja. Jeg plejer bare at break det så hurtigt, som jeg kan, Stefan. Det må jeg Men jeg ved ikke, hvordan man breaker det. Jeg står Det bare var hele ud af tiden det. derude. Nej, Det er nej, jo nej. det. Nå, ja, på den måde. Ja, jamen, Okay, der okay, håber godt. jeg. Godt. Ja. Okay. Jeg troede, du mente sådan sætten. Ja. Nej. Men jeg hopper ud af den med det samme. Ja, Ja, og det er det, der skader. Ja, okay. Det er Du var nok bare lidt for low, da du kom ud, fordi vi kom ud på samme tid begge to, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg kan poppe en defensiv hver gang. På det, hvis jeg også skal have til AV'et. Nå. Hvad så? Nå, hvad fik du for din key? En shitter, formoder jeg. Grim. Jeg fik Grim. Flot Grim gået. 16! Kan du ikke Let's reroll go. din season sharp eller hvad? Skal vi ikke Jo, lige det kan jeg reroll da. den til noget? Det kan jeg da. Til en city eller en necrotic eller et eller andet lækker. Take back the city for yourself tonight. Order of Night and Oshkosh. Jeg fik en... Necrotic! God damn. God diggity dime. Affairs has fled back Skal vi lige hurtigt tage den? Ej, skal vi ikke tage en billig 16 dawn eller hvad? Wink wink. Det kan vi også. Jeg skal fikse aften, så. Jeg har... Vi er helt varme lige nu. Vi er 5. Vi er her bare godt. Jeg har ikke... Efter det her, der begynder vi på at komme i den periode, hvor jeg skal lave mad, og så er der snart raid, ja. Så det er nu, hvis det er med mig i hvert fald. Altså. Det er nu, hvis det var os alle sammen. Vi Altså, skal raid klokken 8, Conne. Altså. Vi skal raid klokken 8, Altså. Conne. Jeg har været på. Det samme, hvad sker der? I don't have a time. Ja, der Så er det kommer ud at på tisse. midt i aftensmaden. Jeg går lige ud og tisser. 2 sekunder. Jeg har Okay, aldrig haft- bedstefar Conne, der spiser aftensmad klokken 6 sharp, eller så er du Det lige skal jo ude. også laves jo for helvede. Ja, okay, bedstefar Conne, der skal lave mad inden klokken 6 Jeg kan sharp. mærke, det er en voldt enkelt i dag. Ja. Ja, det er godt. Det kan du. Det er fint, det er fint, det er fint. Ja, det er godt, du hey. Så Ja. Nå, men det gik jo fint, ingen problemer. Det er så fint. Jeg får skadet jer lidt til gengæld. What? Glemte sgu da også helt at bruge prepods. Ja, gud. Nå, jeg vil opskyde multi. Jeg er på senere. Hygge dig.